Dublin's fair city, where the girls are so pretty. I first set my eyes on sweet Molly Malone. She wheeled her wheelbarrow down the streets broad and narrow, crying cockles and nursing alive, alive. Godmorgen. Hvad er klokken? Klokken er 20 minutter over 6. Vi spiller vist. Vi lærer at spille vist. Det kan man ikke. Altså. Natbriller. Hej. Godmorgen. Der er til at komme til dommeren. Ja. Glæder jeg til dommeren. Hvor meget på en skala fra 1 til 20? 20.000. Flaskepost på pink. Du ser losen. Ja, det er sådan noget. Som freaky shit. Hvad glæder jeg mest til ved dobberen? I morgen som Patrick's Day. Du glæder dig slet ikke. Så til at høre den koncert, vi skal høre tirsdag aften og se paraden. Står Elisabeth jo lige her, så... Pop. Dennis! Trinity College. Okay. Det vil jeg tro. Guinness nok. Hvad er det her for det sted? Er det her vores hotel garden? Hvad drikker du, Frit? Her er det fucking iceblend. Frit bad, let og febrilsk. Om en iskaffe med vaniljesmag. Problemet er bare, at i Starbucks sprog hedder det en Frappuccino. Ja, eller en iceblend. Det er ikke, det hedder ikke iskaffe. Glæder du til at komme op og flyve? Ja, det ved jeg ikke. Hej. Nu ved jeg mig med de der natbriller. Ja, det var ikke bare, jeg tænkte så over på den anden side af mig. Jo, det tror jeg. Vi skal snart op til skyerne. Hallo? Vej mod Dublin. Hallo? Så er der lige blevet tændt op for ungen her for pejsen her i flyet. Den aircondition her, den er alt for kold. Så vi tænkte, vi skulle lige have sådan noget at varme os på. She died of the fever, no one could save her. That was Glæder jeg til at komme hen på hotellet? Som sagde, det bliver mega fedt. Ja, man. Skal vi bare gå ind? Ja, vi skal bare gå ind, siger Dorte. Cockles and mussels alive, alive. Hvor er det, vi er henne lige nu, Sarah? Hej, det vil jeg ikke sige. Christchurch Cathedral. Cockles and mussels. Tæt på. Tæt på bare. Yes. Yeah. Det er bare, man filmer hver gang, jeg skal udtale det. Til Præcis. Magnus, kan du fortælle os, hvad vi ser lige nu? Det er meget faktisk. Det er virkelig flot. Hvad forestiller du mosaik? Er det en mosaik? Det skulle ikke en mosaik, en statue. Synes du, det er sjovt, det her, Sille? Alive, alive, oh. Alive, alive, oh. Cockles and mussels. Så er der Guinness! Prøv lige at se de der. Viele Menschen und ich bin in Dublin.
lufthavnen tog vi en bus til centrum og hotellet, hvor vi ikke fik værelserne med det samme. Vi regnede derfor med, at vi bare ville melde vores ankomst, efterlade bagagen og derefter følges ad til udgangspunktet for vores stjerneland. Fra O'Connell Bridge skulle vi inddele vores grupper og gå ud af i alt 3 strenge. Til hver streng var der knyttet en række opgaver. Blandt opgaverne fik vi udleveret på selve dagen. Vi sørgede selv for at finde et sted at spise frokost. Det var lækkert. På et tidspunkt omkring klokken 16 skulle vi være tilbage på hotellet, og så fik vi også installeret værelserne og fik fri resten af dagen. Jeg tror faktisk, vi nærmere eftertanke, at det var klokken 18, vi var tilbage. Men det var i hvert fald en spændende tur, hvor vi fik set meget af Dublin by, og fik en generel fornemmelse for, hvordan de forskellige bygninger var placeret i forhold til hinanden. Jeg er ved restbrød. Det er rostbrød eller sandra. Prøv at se, det er sådan en meget fin proces. Ligesom når man laver franske hotdogs. Det er gammel morgenkaffe. Det er St. Patrick's Day today. Så det er det, vi skal. Og så skal vi på museum. Glæder vi os til det? Glæder os til shopping. Og vi skal til koncert. Koncert. Ja. Det er vigtigt. Glæder jeg til at høre koncerten? Ja. Rigtig mange koncerter. Du står her, så sidder klar, så sidder du med ham. Sarah, hun drømte om, at vi fandt en lille hund i nat. Ja. Og så råbte hun Kevin i søvn. Det var ikke mig. Jo, Sarah, det var dig. Kevin. Ja, det er Kevin. Nej, så er det Kevin. Ja, det er Kevin. At least not to say that I tried. I really can't stay. Baby, it's cold outside. Du skal også kigge herover. Du skal kigge herover. Er du ked af det? Jeg ved nej. Jeg tror, der er lidt Jeg kommer også. Jeg vil få det seje maling. Ja. Hvorfor har de ikke kun bænke i Irland? Du er glad med det? Ja, ej, så skal der have en anden fugler ud? Du skal da have sådan noget. Vi er på The National Museum of Ireland. Og vi skal være meget stille. Ja, jeg har lyst til at stikke af. Du ser lige nu, Magnus.
Line, der er en dildo. Vi har fundet en dildo. Ja, der er en dildo. Kan du fortælle os, hvad vi skal nu? Vi skal på natklub. Vi skal til koncert. Det her, det er det officielle fødselsdagslips. I dag har jeg skal Krog fødselsdag, så vi er fejrer The Hook. Tirsdag. Den 17. i 3. Sankt Patrick's Day. Vi forlod hotellet kl. 9 og begav os igen til byen. Vi går ned til Liffey og forbi The Family Memorial fra 1997 skulptur. Herefter gik vi et stykke vej langs Grand Central, indtil vi drejede ind mod centrum igen. Vi så på nogle af de områder af Dublin, hvor der var mange eksempler på georgianske klassicistiske arkitektur fra 1700-tallet, der er så karakteristisk for byen. Især de georgianske dørpartier er berømte, hvor Elisabeth fortalte med stor iver de forskellige farver på dørene, som var meget, og de forskellige farver på dørene, som var meget karakteristiske for Dublin og for den georgianske arkitektur generelt. På vores vej kom vi også forbi parker, Marion Square, hvor vi så en statue af en af Dublins berømte og rygtede sønner, digteren Oscar Wilde, hvis novelle er Selfish Giants. The Giant, vi har læst. Derefter kl. 12 begyndte en stor parade i den nordlige ende. Og så var det lidt før vi kom til den sydlige del, men vi var relativt tidligt ude, og vi fandt et godt sted, og vi kunne godt se. Det var relativt kedeligt, fordi der var mennesker, som ikke se, hvad der skete. Men vi fik ikke set en skid, fordi de andre gik bare så ud. Lige præcis. Vi besøgte derefter National Museum. Her mødtes vi kl. 15, og den rummede en samling af imponerende guldsmykker fra bronzealderen, og vi blev meget klogere på vikinger og det. Efter besøget på National Museum blev der lidt tid rundt at se gadeunderholdning eller finde et sted at spise, før vi mødtes kl. 19 ved Chapel Royal, kirken der hører til Dublin Castle. Der så vi en koncert med og det var det sidste program på kanalen, så meget spændende musik, der var meget mening om kunst, men jeg synes, det er interessant. Ej. Det er kraftigt, ikke? Kan I ikke lige fortælle mig, hvad vi skal i dag? Jeg aner ikke, hvad vi skal. Nej, jeg har også lavet et program, som Dorte har gjort sig ualmindelig meget ud med, som vi bare kyler et papir på. Vi skal op på Dublin Castle. Bagefter, hør du? Hør hvad jeg sagde? Dublin Castle, gentag efter mig. Dublin Castle. Ja. Hvad skal vi på Dublin Castle? Der skal vi have en rundvisning. Okay, vi skal have en rundvisning på Dublin Castle. Ja, Dublin Castle var jo det sted, hvor englænderne regerede Irland. Ja. Det har vi set i en film om Michael Collins. Der kan du se. Ja. Og så er der en pæn lang pause. Og så skal vi ned på skibet. Ja. Ginny Johnston, sig efter mig. Ginny Johnston. Ja. Og så senere skal vi til Evensong et eller andet. Det hørte jeg godt, det glæder jeg mig til. Ja. Det gør jeg faktisk rigtig meget. I St. Patrick's Cathedral. Ja. Men der skal vi have taget lidt tøj på, fik jeg ved. Ja. Det har du også taget i dag. Ja, det har jeg faktisk i dag. Ja. Vi glæder os. Ej, jeg glæder mig faktisk, fordi det er godt vejr. Ja, og så bliver det bare meget solhits på. Du har ret. Ja, bare når man kan have solbriller på, så er det bedre. And it was tidal, so rising up and down depending on the sea. So this image shows you Viking Dublin again. The wall was held together using things like ox blood
horsehair, eggs, so all very natural ingredients. So we're lucky really any of this survives. With some Norman names like de Burgo, which becomes the name in Ireland today, Burke. So some of these influences are still really obvious in the namings of the places and in family names. This is where the viceroy sat. It did have previously like a canopy, so it would really indicate his position in the church. Jeg tror, det er godt. Jeg tror, det var en dejlig måde, vi får. Hej du. Hvad har du fået? Bagel. Med hvad? Sesam fucking salat. Mega god. Skal det godt? Hvor har vi været henne i dag? Hos shoppe. Jeg købte sådan et net med en hund på. Hvor skal vi hen nu? Et stort skib. Vi skal op på en båd. Vi skal også rejse skib. Det er et meget gammelt skib. Og vi skal nok høre om deres historie også. Det er en kopi af det meget gamle skib. En kopi af det meget gamle skib. So you guys are going to right hand axis and so. Vi får dogne til at gå. Ja. Det skal vi ikke til de andre. Augusta. Ja. Nu er vi ved St. Patrick's Cathedral. Vi har taget taxa, så de andre de kommer måske om en time. Så vores fødder har det godt. Så vi tager på café og tisser og drikker noget lækker kaffe. Hvad synes du om Dublin Castle? Har løbet hele parken rundt. I dag forlod vi hotellet kl. 9:15 og gik igen mod Dublin Castle, hvor vi havde bestilt en rundvisning kl. 10. Dublin Castle blev grundlagt i 1200-tallet, men det meste af det nuværende struktur er efter 16. Det er hvad med rømme med mig. Det er Søgneparken. Collins nu benyttet den kom til statsbesøg uden for andre officielle funktioner, så konference. Det var en meget spændende turguide. Hold fast i halsen. Der hedder Rooster, der er afbryde vores udsendelse. Nå. Efter besøget af Dublin Castle, så havde vi lidt tid, hvor vi gik rundt. Jeg fik bestilt en turjakke og nogle andre café. Det var utroligt hyggeligt. Og så mødtes vi ellers kl. 14:45 på skibet. Janine Johnston, meget karismatisk og dygtig, fortalte lidt om skibets historie og indretning. Jeg hørte lidt forskellige personer, der havde været med på skibet i funktion som folkevandringsskib. Skulle du bare løbe til med den der? Så var der igen en kort pause, hvor vi gik mod St. Patrick's Cathedral. Nogle af os gik, andre tog en taxa. Hvor vi lige om lidt skal overvære lige derinde bag mig. Så jeg tror, vi siger tak her og stiller op til Evening Song. Hvad skal vi i dag? Vi skal til Wicklow Mountains, til Glendalough, og så skal vi til Kilkenny. Og glæder vi os? Ja, det er mega fedt. Det er dejligt at se noget natur. Hej Anders. Hej mor. Jeg kigger ikke. Glæder du dig til i dag, Krammer? Nej.
Du skal have noget løbehjul på. Okay, mor. Altså, der er ikke noget farve i. Vi kan også prøve den her. Nej, tak. Hvad synes du om turen indtil videre? Ej, den har været fantastisk, og Anne har jo været sådan en sød plads. Det er Dorte og jeg er meget enige om. Er du enig, Dorte? Jeg er meget glad. Helt klart. Klar til køretur? National Museum in Dublin, I will speak about later on, you will see hundreds of artifacts from the actual time of the Great Fall. Now just take a view around there. We have a bluish sky in Ireland today. We had one yesterday. Something is happening in our climate. That's 2 days in a row. But of course, I am very happy to pretend that this is the way it is every day. No, it's not. But we're used to, in Ireland, you know, the biggest topic of conversation. So you can follow this way, and I'll give you the best photo opportunities then. Okay? This popularity thing is getting to me. Spændende, Frode. Det er meget spændende. That we had from the 1930s to the 1960s. A super example of Ireland's past. And of course, in every place barring Animo, there is a traditional Irish pub. Han har lige siddet og sagt, ja, den skal potte. Jeg vil først starte med at fortælle lidt om den fantastiske koncertoplevelse, vi havde i St. Patrick's Cathedral, hvor vi simpelthen kom ind og overværede det, der kaldes en evensong. Det var en helt fantastisk aftensgudstjeneste med en meget, meget dygtig kor, som sang smukke katolske salmer, og der var en helt særlig stemning i kirken. Det var en meget stor oplevelse. I dag, torsdag den 2. 3. der får vi jo til en tidligt og tog med en heldagstur til Glenderborg. Chaufføren er flink nok, men den rigtig flinke mand, det er vores guide. Han er en dejlig mand, som har gået rundt med os i det her fantastiske område og har fortalt os om vores historie og Irland før og efter istid og måden hvorpå Irland blev gjort fast af St. Patrick en gang i 432 eller sådan. Så det har været meget spændende. Nu skal vi snart ned til en lille by, som vi skal se. Og efter det, så skal vi ud og spise på restaurant sammen. Vi skal spise på The Old Storehouse, hvor nogle af os har været et par gange. Der er noget super lækker mad og live musik, så det glæder vi os også rigtig meget til. Og så øl. Ja, og øl. Masser af øl. Vi skal drikke rigtig meget øl. Ja. Selvfølgelig ikke drikke os beruset, men vi skal drikke rigtig meget øl. Ja, det var godt. Det var det for i dag. Nå, for satan. Vi er i Kilkenny. Kilkenny. Er det, vi spiser? Det er pommes med los club sandwich. Så det Sidste aften! Hey, hvad synes jeg om i dag? Det har været hyggeligt. Så fedt. Det har været rart at komme et sted hen, der ikke er storbyen og stress og larm. Altså, ham der gør den har snakket. Og snakket. Og snakket. Til gengæld på vejen hjem snakkede han ikke, så det var rart. Det var, du sagde, du bestilte. Chicken salad without chicken. Hvad er det? Ja. Hvad er det, Magnus? Magnus, hvad er det? Også synes jeg. Songs. Det vil jeg nyde. Ja, tænk nok. Men I er godt nok rigtig søde og sjove og nemme at være sammen med. Og det er mit som ro. Jeg synes også, det har været rart at se jer komme så godt ud af det med hinanden. Og være så søde til at tage af hinanden. Og være opmærksom på, hvis der var nogen, der manglede, eller hvis der var helt og datter plus. Det har også været rigtig godt. Og det synes jeg også, I skal have noget ros for. Ja. Så hold så vil jeg sige skål til jer. Skål! Tak for det. Tillykke, Magnus. Daydream when the sweet sails team slow sinking, wasting on the late night pastry, first time.
Her er vores dejlige hotelværelse. Her der sover jeg. Her der sover Maria, Sandra, Emilie, Melanie, Anna og Silje. Okay, jeg laver lige en video. Sig hej. Nej. Hej. Den her bruser, den har det sygeste PMS. Den er bare sådan hot and cold. Ja, smadret os alle sammen. Nå, så det sidste dag. Nå, der er ikke noget mere at sige. Skål! Har det været en god tur? Ja, det har været en rolig tur. Jeg vil ikke hjem! Jeg vil meget gerne hjem, jeg savner det selv. Okay. Ja. Men det har været en god tur. Ja, det har været en god tur. Vi ser bene bombe på jeres. 3 bombe på jeres. Ja, så er god mængde penge på. Det var små. Ja. Ja, det har været okay. Det har været okay. Ej, det har været virkelig hyggeligt. Ja, jeg er glad til at komme hjem. Glæder til at gå ind til mor. Ja. Har du? Ja. Ja. Lige nu der står vi og venter på bussen, for vi vil til lufthavnen, og det er ret koldt, så du må godt komme. Venter på folk for deres mad. Så man så hvad? 14 år. Flo? That's my celebrity name. Hvad sker der lige nu? Lige nu er vi på vej af flyveren. Vi er i Le Copenhagen. Og det er 3 godt. Du er altså kommet helt hjem? Ja, det gør det. Så er vi hjemme. Yeah. Den er bare blevet helt blød, den her. Tillykke med det. Jeg vil godt sige tusind tak for en rigtig dejlig tur. For mig har det været en af de bedste ture, jeg nogensinde har været på. Der har været masser af gode, spændende historiske oplevelser, vi har oplevet en masse kultur, og vi har oplevet, hvordan det er at være sammen med hinanden i en ikke sådan undervisningslignende situation. Og det har været rigtig sjovt, det har været rigtig spændende, og vi har lært hinanden at kende på en masse nye måder. Tak for det. Tak. Tak for turen. Dejligt. Og glad. Goodbye. Farvel, klasse. Tak for en dejlig tur til Dublin. Nu vil jeg gerne hjem. Siger den til hej. Farvel og godnat. Det var så hyggeligt. Farvel. Men også Copenhagen. Copenhagen dance. Nå, vi ses. Jeg ved det ikke. Det var hyggeligt. Hallo, farvel. Ha' det godt. Ja, det er. Farvel. Farvel. Hej, hej. Ja, jeg Elisabeth, du skal lige lave farvelhilsen til videoen. Til videoen? Ja. Farvel video.